Yeah. Okay. Men så kommer der ikke nogen kom der. Der siger bare kom. Godt. Kom bare alle sammen. Okay. Abba. Wee. Tada. Lad mig ligge der. Okay. Bang, bang, bang. Bang. Så, hvad den har man tager en rundspil. Der står tørreklor på. Au. Hey, det var altså ikke særlig rart. Ja, så skal jeg nu slå dig igen. Nej, men jeg kan bare dig ud. Hvad er det, du laver? Jeg sparker dig i hovedet. Jeg ved godt, at en piranha jeg ikke må få slået deres hoved af. Ja, det ved jeg godt, men du er et kæmpe kvej. Hvem kalder du et kvej? Dig. Og det er mig, der siger, at du er et kvej. Siger hvem? Det gør jeg. Du er stadigvæk. Jeg er stadigvæk vågen, og du er stadig en klaptorsk. Hvem er en klaptorsk? Nej. Hey. Det var altså ikke særlig rart. Ja, og hvad så? Der kan man kun hjem klokken 6:30. Hey, jeg er en travl mand. Okay, nu skal I to altså lige holde op med at skændes. Siger vi. Siger jeg. Det er Kjeld. Ja. Det ser ud til, at vi gerne må hoppe op på ham der. Okay. På mig. Det var altså ikke særlig rart. Nej, jeg er bange. Så, nu skal du altså få tæv. Det var straks bedre. Rejs dig altså lige op. Okay. Okay. Og jeg er stadig vågen, og du er stadig en klaptorsk. Hvad for noget, siger du? Jeg siger, at jeg er stadig vågen, og du er stadig en klaptorsk. Nej, ikke. Det er vej. Hey,
Det var altså ikke særlig rart. Hvis I to ikke snart holder op med at skændes, så fryser jeg til is. Bla bla bla, jeg tog dine behov. Hvem kalder du ud? Bla bla bla, jeg tog dine behov til dig. Jeg stammer på. Typisk. Okay. Der holder os med blå og grøn. Det er så, hvis I ikke holder med mig, så jeg fryser. Jeg ryger mere. Typisk. Der vil jeg have ud som en skulptur. Hak, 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 hak. Så, det var bedre. Jeg laver ISO her. Ja, skal vi så komme i gang? Ja, så går han. Sådan, dreng. Så, bye bye. Jeg holder med den sorte. Også mig. Jeg ryster lidt. Det kan selv ryste. Nå, hej. Jeg ryster lidt. Det er ja. Ja, nu kommer jeg. Jeg synes ikke det. Det er lige noget, jeg mener. Han er okay. Tror jeg. Det, han er død. Død? Hvem kalder du egentlig død? Hej, stå op, og lad os se at komme videre. Flyve, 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 flyve. Hvor er det? Nå, han er skide.